Okay, her der skal vi finde vinklen mellem vektoren A og vektor B. Og det er den her sætning heroppe, som vi skal bevise. Først så er vektor A og vektor B tegnet i en enhedssætning. Og nu kan vi så skrive op, hvad vektor A og vektor B er. Vektor A, der går man vektor A ud, og man går 0 op. Og i vektor B, der går man siden B gange cosinus til V ud, og siden B gange sinus til V op. Nu kan vi så prikke to vektorer. Det gør vi sådan her. Så ser vi A, eller vektor A, gange med vektor B, eller siden B, gange cosinus til V. Og så skal vi så huske at plusse 0 gange siden vektor B gange sinus til V. Det giver 0, så vi kan bare skrive plus 0. Og nu kan vi så isolere cosinus til V. Sådan her, så den kommer til at hedde og så sætningen